Jeg skulle måske snart barberes. Skidt pyt. Så er det, så har jeg redigeret. Klokken den er lige nu. Hvad fanden er den overhovedet? Kvart i to, og jeg vil lige, jeg har fået lidt at spise og sådan noget. Og så vil jeg tage ind til byen nu for klokken 4. Der skal jeg optage noget speak, som skal bruges til noget med splage og sådan noget. Så det er lige arrangeret, det kunne jeg gøre her i Odense. Så der skal jeg op og få indtalt alt det. Få speaket alt det. Og så, ja, så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal derefter. Men det finder vi ud af. Det kan være, det er drengerøvsyg jo. Det ved man aldrig. Men I kommer i hvert fald til at se med. Så følg med her i... Yes, nu. Så er vi på vej til Odense. Vi skal ind og op til Mathias, så dem at få optaget det der vokal der. De her mikrofoner og det hele. Hvad fanden laver den der bil der? Nå, men de har det hele, så dem skal vi op til nu. Og i dag der er jeg husket huen og husket handskerne. Så jeg fryser forhåbentlig ikke af kulde i dag. Men lad os komme ind til Odense nu. Nu begynder det fucking ikke at havle, gør det det? Nej. Inden jeg gik ud, der havde det sned, eller der havde det regnet lidt. Og så begynder jeg bare at kunne mærke det her havl nu. Hold kæft, mand. Nu den her plakat her, så sådan og stusser lidt over den hund her. Jeg synes, jeg har set den et sted, men det er så ikke så meget det med det der blod, der er på kniven der. Hvorfor? Hvad? Er det størknet, eller? Hvis I finder den her plakat, så kig lige på det, for mig giver det ingen mening, det der. Nå, det var lige meget. Jeg vil egentlig gerne prøve at se den film, fordi det er en komedie. Men vi står lige og venter på bussen nu. Og få optaget det der nu. Og så ses vi lige efter, vi har fået gjort det. Det er koldt, mand, så man har handsker og hue på. Og jeg ved godt, det er lidt mørkt lige nu, men klokken den er også... den er snart 10:30, mand. Shit. Vi har bare siddet og set... der er hul i min buks. Vi har siddet og set live-udsendelser på Facebook. Folk, der livestreamer, så vi sidder og hygger os lidt med det. Trollet lidt. Uhada. Så lige nu der er vi nede på vej ned i online-kiosken. Hvornår er de lukker? Klokken 23, så det er godt, vi går nu. Det er rimelig godt. Ja, de lukker om en halv time, så vi skal bare lige ned og have noget slikker. Slikker? Noget slikker, slikker, slik. Åh, oh, shit. Nå, okay, men det skal vi nu. Så. Hallo. Vil du høre noget sjovt? Hvad er det? Sidst jeg kom gående her, ikke? Så kommer jeg gående stille og roligt, og så står der tre gutter, der kommer gående. Man kan bare sige, at de krydser gaden, fordi de siger, du er lige Christian. Ja. Så kommer de hen, og så smadrer de bare sådan en kamera op. Sådan et bedre kamera end mit. Seriøst? Smadrer de bare op i hovedet på mig, og siger sådan, hey, hvad så Christian, hvad så? Begynder de så at vlogge, eller hvad? Jamen, jeg sagde også sådan en skud ud til deres YouTube-kanal, men jeg kræftede ikke huske, hvad den hed, mand. Oh, men de var chillere nok, det var ikke det. Det var så bare det var ikke engang nogen, der bare lige skulle have et selfie? Nej, de var bare, jo, det fik de om, men de var fandme hurtige, mand, med det kamera. Ja, det gælder om at være hurtig, jo, når man vlogger. Fuh, det prøv lige at overveje det her. Kasper, dem har nok ikke set footet. Jeg synes, den er god. Den er voldårlig. Det er det jo all time classic. All time classics. Ja, jeg skal lige taste test den her. Jeg skal også med ind til. Kan du lige filme mig? Nu skal vi lige taste den her bar her. Det er jo en corny bar. Fude, han vil sikkert komme i bukserne over den her. Er I klar? Oh. Må jeg få for den? Nej, du skal spise for den. Du skal spise. Det er fordi, jeg så, der var savl med. Jeg er lige glad. Hvad? Hold du kæft. Ej, det er dårligt. Det er sgu da ikke dårligt. Det er alt for sød. Åh, jeg skulle syge frøer. Ej. Oh, det er jern, du frøer. Det er frøer. Det får man ondt i maven. Christian, du ved, jeg tænker sådan, jeg kigger meget på, hvad andre, du ved, sådan, der også laver videoer hver dag, som f.eks. din lillebror, ikke også? Ja. Jeg kigger på, hvad det de gør, siden de får mange visninger og sådan noget. Og den, der sådan, får mange visninger lige nu og subscribers, er jo Futte. Ja. Så har du set Futte før? Ja, selv, men...
Nå, man skal bare lige være sikker. Hvad er det, han gør, som jeg ikke gør, siden han har så meget succes lige nu? Footet? Ja. Altså, det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Min visning er jo ikke lige så god som footets. Og heller ikke abonnenter. Jeg tror måske, at footet han går lidt mere på Mac'en, end du gør. Jeg går sgu da meget på Mac'en. Jamen altså. Ikke nok, eller hvad? Footet køber 4 cheeseburger. Er det fordi, han spiser mere cheeseburger, end jeg gør? Tror jeg. Du er mere til de der tops, jo. Det kan Footet... hallo. Footet han køber sgu da en hel... Altså, når han køber tops, så køber han jo også en hel, du ved, teambox tops. Ja. Så jeg skal bruge flere penge på Mac, eller hvad? Tror jeg. Det kunne ikke være noget med hans indhold, eller hvad? Jo, nå, på den måde. Ja, det var sgu da det, jeg mener. Jo, jeg synes, de gør det meget godt begge to. Jamen, jeg er da ligeglad med, hvem der gør det bedst. Han får han må gøre det mere rigtigt. Ja. Du skal bare fortælle mig, hvad det er, han gør, som jeg ikke gør. Det kan jeg sgu ikke lige påpege. Sådan. Så synes jeg, at folk nede i kommentaren skal skrive, hvad det er. Nå, okay. Nu er det jo bare fordi, at altså, der findes ligesom, altså, der findes jo kun tre andre daily vloggere. Der er jo Frederik, din lillebror, Footet, og så Johan. Der er jo ingen andre. Så det er jo sådan, det er bare meget rart, at man lige kan kigge på de tre og se, hvad de gør. Fordi der er jo ikke, i hvert fald ikke nogen andre, der gør det sådan. Der er i hvert fald, som jeg har lagt mærke til. Nej. Okay. Alle sammen sover, undtagen mig og Christian. Vi sidder og redigerer. Jeg vil bare lige slutte vloggen her for i dag. Klokken den er 2:30 nu, og jeg er lige blevet færdig med at redigere den sidste video for i dag. Og så vil jeg gå i seng nu her. Så tak fordi I så med, og så ses vi imod.